Det flade indlæg er et indlæg, hvor du kaster kuglen helt flat, så kuglen triller størstedelen af vejen op til målet. Det flade indlæg fungerer bedst på hårde og jævne underlag. Til gengæld er kastet nærmest umuligt at anvende på bløde underlag og på baner med skæver. Du vil kunne lave et indlæg, som ikke springer skævt, og som holder stabil retning hele vejen. Det flade indlæg er lettest at lave siddende. Det afgørende er, at du slipper kuglen lige med hånden over kuglen og fingrene pegende mod målet. Derved undgår du sideskru, og du får en god retning. Husk at kaste kuglen langs underlaget. I denne øvelse træner du både din retning og længde på det flade indlæg. Tegn en målcirkel på 50 cm i diameter i en passende afstand. 2-3 meter foran cirklen lægges to forhindringer med 30 cm mellemrum. 2 meter foran kastecirklen tegner du en linje. Du skal kaste dine kugler, så de lander inden linjen, og derefter triller igennem forhindringerne op til målcirklen.